I denne vejledning monterer vi ekstra lys på bilen med et nummerpladebeslag og tilslutter relæet samt resten af installationen. Du kan se, hvor enkelt og hurtigt det faktisk er. Vi starter med at åbne motorhjelmen. Du skal bare bruge 3 tilslutninger, plus og minus til batteriet og styrestrøm fra fjernlyset. Vi tilslutter derefter den hvide ledning fra relæsættet til bilens fjernlys på den positive leder og bruger en strømtap. Du finder bilens fjernlys ved at måle i stikket til forlygten, mens en ven tænder og slukker fjernlyset. Hvis din bil har LED eller xenonforlygter, og du ikke kan finde signalet i lygten, skal du bruge en styrestrømsgiver. Der findes mange modeller, men de mest populære er Canem 8, XBB og Modernum. En sådan modul giver dig styrestrøm og tilsluttes den hvide kabel her, som vist tidligere. Det er vigtigt, at der ikke kommer vand ind i relæet. Vi monterer derfor relæet hængende med lederne pegende nedad. Træk derefter kablet fra relæet frem til lygten. Afmonter nummerpladen. Monter nummerpladebeslagene og skru dem fast bag nummerpladen. Påfør kontaktfedt i stikket. Dette forhindrer korrosion og vandindtrængning i forbindelsen og kan forlænge lygternes levetid. Tilslut derefter ledningen fra relæet. Fastgør lygterne. Og test dine nye, fantastiske fjernlys. Mange vælger også en indbygget montering. På denne bil har vi skåret en del af grillen under nummerpladen væk, monterer beslag bag nummerpladen og hængt ledbaren under. Til mange bilmodeller findes der også færdige kits til montering i grillen. For at montere et grillkit skærer man et udsnit i grillen og monterer ledbaren på de færdige beslag. Med nye lygter fra Lumen kan du nu køre mere sikkert og komfortabelt på mørke veje. Så enkelt kan det gøres.